Goddag igen, og velkommen til Krigskunst Podcast, hvor vi diskuterer militære emner og sikkerhedspolitik med en række forskellige eksperter. I dag har vi besøg af Jon Rahbek Clemmensen til en samtale om Grønland og rigsfællesskabet. I stigende grad kommer Grønland også til at have en egen forsvarspolitik, og det er jeg sikker på, at vi kommer til at snakke om igen om lidt. Men det handler om, at en ting er det juridiske kompleks, som siger, så er det Danmark, der bestemmer på det her tidspunkt, og så er det Grønland, der bestemmer på det andet tidspunkt. Men der er også opstået en norm om, at man fra dansk side lytter til grønlændernes ønsker, og ikke vil trumle noget ned over beslutningstagerne i Nuuk. Det overvældende flertal i Grønland, i hvert fald Grønlands elite, støtter selvstændighed. Og der kan man sige, at der findes måske en meget selvstændighedsorienteret fløj, som blandt andet indebærer det ene af deres nuværende regeringspartier, Naleraq, som går ind for meget hurtig selvstændighed og begynder, altså de taler om, at måske er Grønland selvstændig inden for 10 år. For få år siden, der mente Naleraq, at Grønland ville blive selvstændigt i år 2021, som er 300 år for Hans Egedes genkomst til Grønland. Der blev lavet en rigtig bemærkelsesværdig meningsmåling for nogle år siden, hvor man netop spurgte grønlænderne, har I lyst til at blive selvstændige? Og så var der som sædvanligt et kæmpe flertal for selvstændighed. Men så, da man så spurgte folk, om de var villige til at gå ned i velstand eller gå ned i velfærdsniveau for at opnå selvstændighed, så forsvandt flertallet fuldstændig. Og fordi at Grønlands økonomi er meget, meget sårbar. Altså, Grønland er meget, meget afhængig af bloktilskud fra Danmark. Så virker det ikke enormt realistisk, at Grønland bliver selvstændig inden for en mellemlang sigt, altså inden for de næste, jeg tror ikke på, at de bliver selvstændige inden for de næste 10 år. Så er der i hvert fald noget, der skal ændre sig i den grønlandske befolkning eller i den grønlandske økonomi. Altså, hvis man med demilitarisering mener, at der skal være færre militære kapaciteter i Grønland som sådan i fremtiden, eller ingen militære kapaciteter i Grønland i fremtiden som sådan, så virker det totalt urealistisk. Og det er faktisk selvmodsigende i forhold til Grønlands egen udenrigspolitiske kurs. Fordi det grønlænderne prøver at gøre lige nu, og det gælder den nuværende regering, det gælder faktisk også den tidligere regering, det er, at de prøver at udnytte USA's militære interesse i Grønland til at opnå økonomiske og diplomatiske fordele. Altså man er vant til, at sikkerhedspolitikken det er noget, som de andre snakker om. Og jeg tror, man i dele af Grønland har en opfattelse af, at man kan melde sig ud af sikkerhedspolitikken. Det tror jeg så også, som jeg måske har givet et udtryk for, at det er en lidt naiv holdning at have. Hvis det var op til Grønland selv, eller i hvert fald den nuværende grønlandske regering selv, at bestemme, hvordan forsvaret bliver håndteret i dag, så ville det være med en separat kystvagt. Og jeg er sikker på, at det særligt gerne måtte være en separat kystvagt, som blev styret af det grønlandske selvstyre. Men det kunne de jo egentlig også godt gøre. Altså, kystvagten er jo et af de områder, som man godt kan hjemtage, hvis man vil det. Nå, jeg tror også gerne, de vil have, at danskerne betalt for det. Den nuværende grønlandske regering er mellem, hvad der i en dansk sammenhæng vil svare til SF og Dansk Folkeparti. Og ligesom at SF og Dansk Folkeparti vil have ret svært ved at finde en fælles vision for, hvordan Danmark skal køre, så har de her to partier i Grønland også nogle ret forskellige visioner for Grønland, både fremadrettet, men også i forhold til Grønlands udenrigs- og sikkerhedspolitik. Og hele den her idé om demilitarisering virker som om, at det meget er en idé, der kommer fra det ene regeringsparti, altså IA, det der svarer til SF i Danmark, som har sådan en lidt, altså typisk venstreorienteret, lidt pacifistisk tradition. Som måske er en idé, som ikke har fyldt så meget i det andet parti, Naleraq, hvor udenrigsminister eller landsstyremedlem for udenrigsanliggender, som det hedder, Peter Broberg, hvor han kommer fra.
Jeg tror mange af de udmeldinger, der kommer fra Pelle Broberg, det er hans udlægning af, hvad det her demilitarisering egentlig indeholder. Og det er måske ikke alle fra IA, som er helt enige i hans version af det. Og samtidig så er der hele selvstændighedsspørgsmålet. Altså der er mulighed for, at Grønland måske bliver selvstændig inden for nogle årtier, hvis udviklingen går i den retning. Og så sådan fra sådan et strategisk perspektiv, så er det jo så vigtigt at tænke over, jamen hvad betyder det for Danmark? Altså hvordan skal Danmark håndtere forholdet til Grønland? Og skal man fra dansk side blive ked af det, begravet, hvis Grønland bliver selvstændig? Vil det være et problem for Danmark på en eller anden måde? I kapitlet, der starter du med, du laver faktisk sådan en liste, altså hvis vi skal starte med ulemperne, hvilke ulemper har vi egentlig, har Danmark egentlig ved den her tilknytning til Grønland? Vi betaler hvert år et bloktilskud på over 4 milliarder, og derudover så til Grønland, og derudover så er der en række myndigheder, som leverer nogle services for det grønlandske samfund, som skal regnes oven i de her 4,4 milliarder, og vigtigst af alt forsvaret. Det er nok ikke helt forkert at sige, at det ligger på omkring 5,5 milliarder område, som man fra dansk side bruger på Grønland, ikke? Og hvis Grønland bliver selvstændig, så kan vi bruge de penge på noget andet. Altså fra afslutningen af den kolde krig og indtil 2016-17 stykker, der var Danmark jo villig til at betale det her bloktilskud. Men der var måske ikke særlig mange politiske, strategiske fordele i at have adgang til Grønland. Og det fortæller mig, at Danmarks forhold til Grønland ikke nødvendigvis handler om de strategiske fordele. Jeg tror i virkeligheden, at Danmark fra dansk side, så handler forholdet til Grønland meget mere om det, jeg kalder for et kærlighedsforhold. At jeg tror, der er mange danske politikere, der gerne vil være med til at støtte op om Grønlands fremtidige udvikling. Bare fordi de synes, det er det rigtige at gøre. Ikke fordi, at Danmark som sådan får de store udenrigs- og sikkerhedspolitiske fordele. Men fordi, at det er en del af den fortælling, de har om sig selv. Hvorimod jeg tror, at Grønlands forhold til Danmark er et meget mere nøgternt forhold. Altså, Grønland er en del af rigsfællesskabet, fordi at de har behov for Danmarks økonomiske og administrative støtte. Fordi det grønlandske samfund ikke kunne hænge sammen uden støtte fra Danmark. Og når jeg læser, hvordan i hvert fald en del af den grønlandske elite taler om forholdet til Danmark, og Danmarks strategiske position i Grønland, så får man en opfattelse af, at Grønland er enormt værdifuldt for Danmark, og at Danmark bare gerne vil holde grønlænderne inde i rigsfællesskabet mod deres vilje, fordi vi gerne vil høste alle de her fordele over for eksempel USA. Og det, jeg har simpelthen, altså det er ret kritisk overfor, for jeg kan faktisk ikke rigtig helt genkende det. Jeg har meget svært ved at se, hvad de der store strategiske fordele skulle være. Hvis Grønland ikke var en del af Danmark, eller en del af rigsfællesskabet, så kunne Danmark jo bruge de der 5,5 milliarder på alt muligt andet. Og jeg tror, at man sagtens kunne bruge 5,5 milliarder på noget andet, som amerikanerne var lige så glade for, som Grønlands strategisk geografi. Altså det eksempel, jeg godt kan lide at fremhæve, det er, at man kan lave sådan en sådan lidt, igen sådan lidt en døsk beregning, og hvis man nu tager en masse, selvfølgelig med en masse forbehold for, at det er svært at lave sådan nogle beregninger helt præcist, men for 5,5 milliarder, så kan man nok godt købe 75 F-35'ere ekstra. Altså jeg tror, hvis Danmark havde, og det ville så betyde, at Danmark havde en F-35-flåde på over 100 fly, altså en flåde, der var dobbelt så stor som den norske F-35-flåde, som er temmelig stor i forvejen. Jeg tror, at amerikanerne ville være lige så glade for os, hvis vi havde 100 F-35'ere, som hvis vi havde Grønland. Og det vil sige, at jeg har bare enormt vanskeligt ved at se, at der er de der store fordele, som man nogle gange får indtryk af,
når man snakker med grønlænderne. Men jeg kan ikke lade være med at tænke, det er lidt interessant, du siger det her med, at amerikanerne måske vil være lige så glade for at få mange flere fly. Jeg kan ikke sådan lade være med som lægmand at tænke, at så vil Danmark for alvor blive en miniput-nation, hvis vi ikke havde Grønland. Man siger nogle gange, at uden Grønland ville Danmark bare være en lille nordeuropæisk stat. Og det tror jeg faktisk ikke er så slemt at være, hvis jeg skal være helt ærlig. Man undgår en masse bøvl, vil jeg sige. Altså en af de anbefalinger, jeg tror, jeg ville have, det var at have en mere åben snak om, eller en åben debat om, at alle rigsdelene får noget ud af det her rigsfællesskab. Altså jeg tror, en af grundene til, at rigsfællesskabet nogle gange fungerer dårligt, det er fordi der måske i Grønland særligt, er den her opfattelse af, at Danmark prøver at holde Grønland inde i rigsfællesskabet imod deres vilje. Det skaber en enorm mistillid blandt den grønlandske befolkning og grønlandske beslutningstagere til, hvad det er, Danmark kommer med af forslag. Men jeg mener bare, at den mistillid er en lille bit smule fejlplaceret. Og i virkeligheden skyldes, at Danmark ikke rigtig vil snakke så meget om, at vi får nogle fordele, men at de ikke er særlig store sammenlignet med, hvor enormt dyrt det er at køre Grønland.